Endnu en gang, velkommen til Turnout på en kold decemberdag. Juleferien nærmer sig, og det betyder flere ting. Det vigtigste er jo nok for flere af jer, der kigger med, juleaften. Det er lige med gaver, risalamande, chokolade, en masse gode ting. Men juleferien betyder også, at inden længe, så skal I, det er i hvert fald en opfordring herfra, med familien ud og gå en lang tur på de danske strandene. Derfor vil jeg lige introducere jer for tre af de vadefuglearter, I kan møde på vores strande her i juletid. Så I skal måske huske, at for nylig var jeg ude og gå en tur på Skallingen, gik Skallingen rundt, og der mødte jeg nemlig nogle forskellige vadefugle, og dem skal vi kigge lidt nærmere på denne gang i Naturnørd. Så hvis I bliver lidt klogere på nogle af de der små fugle, som piler rundt på stranden, så skal I prøve at kigge med. Og den første, vi skal blive lidt klogere på, det er den, som hedder en sandløber. Rigtig mange folk, de kalder den for en strandløber. Den hedder en sandløber, og den kigger vi på lige efter dagens intro. Ja, nu er det jo vinter, så fugle er jo deres vinterdragt på nuværende tidspunkt, så de er meget hvide at se på, og så løber de rigtig hurtigt hen over sandet. Ja, selvfølgelig, for de hedder jo en sandløber. Og hvis I ligger helt stille, eller sidder helt stille på stranden, så kan I komme helt tæt på fuglene, fordi de er overhovedet ikke vant til mennesker, fordi de yngler langt mod nord, helt over Arktisk, så de ser ingen mennesker normalt, ikke? Så når de kommer herned, og vi går rundt her, så bliver de selvfølgelig bange, hvis I står og basker med armene. Men sidder I helt stille og ligger ned på stranden, så kommer de helt tæt på. Men tilbage til stranden. Som I kan se, så er det jo en lille fugl. Den vejer faktisk under 100 gram. Og den får de der 1-2 kuld om året. Og ligesom så mange andre vadefugle, så får den 4 æg hver. Og som I kan se, så søger den føde lige i vandkanten. Og hver gang der kommer en ny bølge ind, så er de lynhurtigt hen at tjekke, om der skal være noget mad. Og tilbage i 2008, dengang jeg boede ude på Blåvand Fuglestation, der var jeg faktisk så heldig at ringmærke én sandløber, som I lige kan se her. Jeg fangede den ligesom den måde, jeg fangede skovsnipper på, altså om natten med lys. Det her, det var så bare på stranden. Men jeg har kun fanget én sandløber i hele mit liv. Men virkelig flot fugl og fed at stå med den i hånden. Og jeg ved godt, I kunne se i timevis og nyde de her små sandløber. Men sandløberen skal altså ikke have alt opmærksomhed i den her video. Vi skal også kigge på nogle andre. Så lad os springe over til stenvenderen. Men den kiggede jeg faktisk ikke ret meget på derude, fordi der var ikke lige så mange af dem, og de var ikke helt tæt på. Så den går vi ret hurtigt over, men den skal alligevel have lidt opmærksomhed. Stenvinderen, den yngler ligesom sandløberen i Arktisk. Og ligesom den, så den selvfølgelig i vinterdragt nu. Og den er faktisk lidt større end sandløberen, men nok ikke mere end 30-40 gram, men lidt større af den. Og ligesom sandløberen, så ligger stenvinderen 4 æg ad gangen. Det gør næsten alle vores vadefugle. Og Danmark er faktisk noget af det sydligste, de yngler, for de yngler faktisk i Danmark, men vi har vist under 50 par herhjemme. Og i Danmark, der vil de faktisk rigtig gerne yngle helt tæt på kolonier af f.eks. havterner. Fordi de mange havterners tilstedeværelse, det beskytter dem mod de klubske sølvmorer, fordi sølvmorerne, de vil gerne spise dem. Men hvorfor hedder den egentlig en stenvender? Jo, sjov nok, fordi den vender stene for at lede efter nogle små lækkerbistner, som f.eks. tanglopper. Og ja, I vil nok gerne sidde og kigge på den her stenvender lidt endnu, men så når vi ikke dagens sidste fugl, som nemlig er den sortgrå ryle. Den skal vi ikke glemme. Og ja, dens navn fortæller jo lidt om, hvordan den ser ud. Den har jo selvfølgelig en sortgrå fjerdragt. Det er i navnet sortgrå ryle. Og den er en anelse større end sandløberen, og nok en lille smule mindre end stenvenderen. Men ligesom, ja, som sagt, alle andre vadefugle næsten, så ligger der også 4 æg. Og den sortgrå ryle, det yngler også langt mod nord. Og desværre, så har vi den ikke her i Danmark. Men tager man ud om vinteren til høfter, som disse herude på Skallingen, så har man altså gode chancer for at finde den, hvor den lusker rundt sammen med, ofte sammen med stenvendere. Men når det så er sagt, så har vi nok kun omkring 200-300 fugle i Danmark om året her om vinteren. Men Skallingen og Blåvandshuk, det er nok Danmarks bedste lokaliteter, hvis man skal finde en sortgrå ryle. Så hvis I ved det, så er det derud. Men som I kan se, så formår fuglene altså at finde noget mad herude på de her høfter. De går og leder mellem snegle, ruer og alt muligt andet godt, der sidder fast på stenene. Det er virkelig en flot fugl, som man kan komme helt tæt på, hvis man altså bare kan sidde stille. Og det er jo ikke helt nemt, når det er så koldt som nu her. Så godt med tøj på, og så bare ud og nyde den. Det var hermed en opfordring herfra. Tag familien med ud i juleferien og se, om I kan finde enten en sandløber, en stenvender eller en sortgrå ryle. Hvis nu er rigtig hårde, så finder I alle tre. Men det er altså ikke let alle steder i Danmark, men I kan tage herover vestpå, tage ud til Blåvand, eller endnu bedre måske ud til Skallingen, gå den samme runde som jeg gik, så kig godt efter blandt høfterne, så lover jeg, at I kan finde dem alle tre.
i hvert fald, hvis I bare er lidt heldige. Så lad mig høre, om det lykkes. Og ellers så tror jeg bare, at vi skal sige, vi ses næste gang. Og det er snart jul, og det er bare fedt. Vi ses, kan I have det?